Velkommen til Snatcheroo Sminke. Her viser vi dig nogle klip fra videoen 5 Minute Faces, som indeholder trin for trin sminkning af mange farverige dyre, klovne og fantasimasker. Josefine vil gerne være et vildt dyr. Fugt en sminkesvamp og dub guldfarve på ansigtet. Dæk hele ansigtet og vær omhyggelig rundt om øjnene. Lad sminken tørre lidt. Dub så svampen med den brune farve og bland guld og brunt. Nu skal øjne, læber og næsen sminkes. Brug gode pensler i forskellige størrelser og mal med rolig hånd. Husk, at Snatcheroo sminke er miljøgodkendt sminke på vandbasis. På gensyn på snatcheroo.dk.